I næste afsnit af Campingmagasinet, der kan du glæde dig til, det er blevet sommer i Danmark, det er juni måned, det er perfekt til campingferie, og det er også helt perfekt til teltcamping, så det skal vi høre meget mere om i programmet. Som altid, så har vi også en masse campingnyheder til dig. Vi skal blandt andet ud og se nærmere på to forskellige autocamper, en Benimar og en McLewis. Som altid, så tester vi en campingtrækker, og den her gang, der er det en Renault. Vi giver dig også nogle rigtig gode råd til, hvordan du sammenkobler din bil og din campingvogn på bedste vis. Og så er det altså nu, at sommerferien banker på døren, så derfor har vi selvfølgelig også noget inspiration til din næste ferie. Glæd dig til Campingmagasinet her på DK4.